Hvis du kan lide den her video her, så må du ikke glemme at smide et kæmpe stort like, samt hvis den røde knap ikke er blevet gjort grå endnu, så sørg for at trykke på den. Hvis du subber, så får du chancen for at poppe op, ligesom den her person. Nyd videoen. Så med smash. 30. Ej, der gik den i stykker, guys. Gik skærm i stykker? 30. Og sam, men du hammer jo også bare knytteren ind i. Hvad laver du, dit kæmpe brød, mand? Nå, men skal vi smide det igen, eller hvad? Hent ny quid, eller det ved I? Jeg skal nok køre. 240 her til går. No way. Skal du ud af pizza? Skal du med ud af pizza, eller hvad, quid? Så må du gå med det her. Så lad os køre ud og hente noget pide. Hvad, quid? Skal du med ud og køre, eller hvad? Eller er du bare en tisse, mand? Jeg er ikke begyndt at blive useriøst. Billedsabsengen bare røv, mand. Solen i øjnene min bare røv. Først man er, skal man ringe til Liga, så bestille den, eller skal man kunne ud? Nej, det tænker vi. Vi skal ud til Quido hen ham først. Skal vi ikke det? Jeg tror aldrig, Quido han har fået fra Liga så, mand. Så det bliver en first timer. Hvad skal vi? Vi skal ned og hente pede, John. Altså lige nu, altså jeg tror det mest, det kommer også på, hvad for noget vej vi kører på. Men jeg kan godt se, at jeg skal have en anden form for mobilholder. Jeg er ikke lige helt hvad for en, men jeg koblede ud, da jeg skulle lave en uvending, det er, det var meget sjovt. Så skal der pizza time. Absolut unit. Okay guys, jeg kører 240 på den her tank, godt. Den er lidt over en 3/4 tank. Hvis jeg kan køre 1000 km på en tank, så er jeg fandme glad. Det er mit mål. Så er det lige under en halv kroner per kilometer cirka. En halv kroner, sagde jeg det. Jeg aflever mig selv snart. Hvorfor sidder vi her og reklamer? Jeg har ikke engang nogen penge for dem. Ej, my god. Det kan godt nu godt få. Det kunne ikke... Shit. Jeg skal ikke have bremse, men jeg kunne ikke engang se, hvad der skete. Der var grønt, men jeg valgte at bremse, fordi jeg kunne godt se, at der var blevet rødt. Så. Jeg kan ikke se lyset, mand. Fucking lortesol. Hvis der er nogen bag mig, så skulle jeg satme have gasset til, og så bare lade komme over, fordi det er fandme farligt, det der. Og se, der blev nemlig rødt i god tid, men jeg havde for meget fart på. Jeg kørte selvfølgelig det, man måtte, men så er det lige krydset, så tager vi lige over her. Woo! Hey, det er det rigtige sted, mand. Det er det forkerte sted. Det er ikke her, jeg skal hen. Hvor kæft, Quido, du er nasse. Quido, du streamer du ikke selv? Du kom ind til mig for at spørge min chat om Dono. Det er sat med wack. Fuck, hvor er det wack, mand. Dårlig stil, Quido. Dårlig stil. Er det bare gas? Nå, men jeg er i Hasse Johnson nu, så du må lige komme ud snart. Der er der nok om to mænd. Ban ham i el-checks, det gør jeg. Jeg synes, jeg stikker ham en flad ihjel. Så bliver jeg bandet for violence. Og der er sgu da meget fine tøser herude. Ej, jeg skal da ikke være ham, der er den klamme, der bare kigger efter piger. Hun er under 18. Ja, det skal der være. Hasseris, nå. Jeg mener seriøst, det er alle de der World Cup-penge, der han får for det Fortnite der, mand. Han er jo rigtig dumme swing. Når det kan være, at jeg lige skal filme min teasermand, imens jeg lige kører over til ham. Kan man gøre sådan her? Kommer det dumme swine. Prøv at sige, når spil er dumme swine, mand. Er jeg ikke engang den der fucking... Har du først lige startet streamen, eller hvad? Ja, nej, jeg sad bare og chillede. Men jeg blev nødt til at stoppe og starte, fordi jeg ikke havde det der... Fordi du ikke er smart? Ja. Jamen, jeg havde det engang, men jeg bare fået glemt at sætte det op. Det er fandme ikke game-agtigt, mand. Det er det i hvert fald ikke. Jeg finder lige der også. Hold kæft, Richter. Er det bare din monster igen? Din dumme swine. Skal vi hente andre, eller hvad? Mm. Eller var det bare os? Nå, okay. Nej. Vi skal hente Nika og Knudsen igen næste dag. Fucking sjovt, mand. Nede med kamera, ja, sorry. Kan vi ikke tage kamera ned her snart? Jo. Så vi kommer hele vejen til Gistrup nu. Troede du? Jeg kan ikke engang sige quit, kan I det? Sådan der. Hvorfor? Hello, gamers. Hvorfor sidder det sådan der? Fordi det er meget smartere. Det er sgu da fancy. Er det en blind vej, det her? Quit, jeg rammer dig med et saksespark snart. Nej. Kan man godt komme til højre her? Ja. Men så tror jeg bare, vi kører rundt. Det er ikke så vildt. Åh, der er sol! Du siger det. Og nice, du bare ligger det deroppe, så det bare sådan svæver rundt. Nå. Gør mig bare lige sådan her. Han skal være frit i det der land. Okay, mister amerikaner. Du bare skal ind til Liga, så jeg ved faktisk ikke, hvorfor vi gør den her vej. Nej, se. Der er til skole her. Er det her, du går i skole? Shut up. Det er en folkeskole. Jamen, det er det, jeg mener. Shut up. I'm gonna drop the N-word. You can't say stuff like that. It's the no-no. Er det... Oh, save it, pump! Eller humble, som folk siger her. Humble.
Det siger folk heroppe, har jeg fået. Nå, hvad hedder det, hvis man er det der pede godt? Det er Elikas. Ja. Det er bangerpizza. Åh, oh, der er børn her. Okay, det er bare ulækkert. Skal vi lige køre forbi? Brug kod quit i item shop. Quit. Hej gamers! Så drenge. Ja! Åh, det er Jacks. Åh, der er idrætsdag dernede. Hvad er det, folk laver? Det er Jacks. Hvilken kode bruger du i itemshoppen? Han var en kedelig gamer, ham der. Fucking kedelig gamer, mand. Hvorfor? De løber lige om hjørnet. De løber om hjørnet med os. Og nu løber han hurtigt, ham der er den røde der. Du fik ham sgu lige op i tempo, quit. Det er fandme god stil. Han skulle bare efter mig. Du skal være idrætslærer, mand. Ja. Bare kører rundt i bil. Kom for helvede. Kom for helvede, mand. Hurtigere. Du er langsom. De fede læs. Mark. Nah. Cause we already in the town. Er der parkering herinde? Please, der er en, der skal ud der. Det er lækkert. Og så ingen længere henne. Okay, så du skal bare spille sej. We chillin. Kom ind på med mig. Kan man holde det? Kan man. Snip. Åh, oh, den der Audi. Den er så. Kan det? Nå, så kan jeg komme ud af uden at slå. How will you get? Det er altså bare. Det er derfor, man har tabt sig. Det er altså bare close call, det der. Game. Fordi så havde det også været billigere. Har I lige kan tjekke åbent? Det har I de fandme. Prøv at se, 49 kroner, og så får du en pede John plus en sodas. Skal du gøre det? Ja, selv. Hvad fanden skal man ellers gøre? Slæf, mand. Jo, så er der fri her klokken 9. Det er fuld trayway. Hvad skal du her? Nej, godt. Jeg er for normalt 7'eren. 15'eren er også syg. Den er meget stærk. Nej. Men kom, du er sådan en lille slapsløs. Jeg skulle ikke slappe. Fordi... Jeg skulle ikke slappe, men jeg var simpelthen over ham. Du er trænet i går. Er I klar? Han er lidt ubeslutsom, ham der. Jeg tror, jeg tager en 15'er. En 15'er? Nummer 15 er nummer 7. Er I live? Ja, vi streamer, ja. Hvis det er okay. Kom, vi har en musik. Fuck. Så der var du level 1 PUBG armor på. Bro. Bro, epic bro. Epic bro. All vores bedste pizza, uden tvivl. Hashtag Elikas. Hashtag Elikas, præcis, mand. Det er DK's bedste slices. Det var nummer 15. Og nummer 7. Din er meget smartere end min. Ja, min. Huawei og sådan noget. Se, der bare din data. Jo, jeg kender den bag. Kender den bag, lol. Sig hej Benjamin. Det er bare for mærkeligt. Prøv at gøre det, prøv at gøre det. Hej Benjamin. Du kender Sebastian. Sebastian, hvem? Han hedder Mylan. Han spiller Minecraft. Minecraft? Han spiller Minecraft. Det er sjejt, Tom. Hvad så? Det er jo Kudos Likas virginity, der bliver taget her i dag. Ja, jeg har fandme kun fået. Det er en stor dag, er det ikke? Jo, jeg kan mærke. Jeg har kun fået pizza. Bare kamera, så vi kan se begge, fordi så kan man se sådan resten af restauranten. Der er nok nogen, der ikke gider at filme jo. Jeg har lige mærke til at kalde det en restaurant. Så sygt er det. Så er det så vildt, hvad? Pizza nummer 5, sender nummer 7. Yes, det var også. Chili, vin, dressing. Jeg vil godt have chili og så hvidløgsolie. Ja, tak. På nummer 7. 7 på højre nummer 15. Jeg havde faktisk ikke noget. Jeg ville have chili. Ikke noget på det? Nej. Det var med sodavand, ikke? Ja, det er med sodavand. Med skib. Ja. Og du er sådan, nej, vi tager bare en tændt hos. Ah, mit hoved. Hvad mener du, hvad? Så får du bare i hovedet. Rolig stil, mand. En god pizza. Hvad? En god pizza. Ja, det er en god pizza. Er det maskinepizza? Er det samlet eller hvert sig? Ja, bare samlet. Han der. Ja, tak. God dag, chef. Så skal vi ned og kuffe, mand. Vi sætter os ned på havnen og hygger. F for, eller M for maskine, skulle jeg lige sige. Jeg har spillet for kugleskærm, ja. Det synes jeg også. F i chatten for kugleskærm, chat. Hold over det, guys. To pizzaer med to sodavand. 98 kroner. Hår. Hvis Elikas, det ikke er fucking konge af business, det ser fucking godt ud.
skulle have taget med vildlederskolie på og chillet. Fucking sygt. Det er big. Det er Comshop og Comshop. Vil du se her? De er whole lot of gang shit. Det sagde jeg med billigt, mand. Det er del med billigt. Det er fucking billigt, mand. Hvis I nogensinde kommer til Aalborg i går, Illigas er stedet det. Fuck, det er duft. Det er ikke engang reklame, mand. No sponsor. I wish it was, but it. Hvad sætter os derhen? Der. Ja. Ej, man må faktisk ikke gå over her, fordi der er fodgængerfelt 30 meter, eller over 130 meter væk, så vi skulle faktisk gå over der. Vi har faktisk brugt lovgivning, fordi vi har gået over en vej. No! Ej, det er bare gas, guys. Vi gik ikke over vejen. Vi løb. Ja. Ej, det er en blæ her, er det ikke det? Jo. Vanvittig arrangement. What's up, gamers? Så er der meetup. Vi er det her på havnen. Der kommer 100 pæs lyn, der er så fint. Ej, men prøv lige at se det her. Det er jo bedre end sex. Prøv lige at se det. Nej, det ser altså bare sådan noget nok. Det er bedre end sex, der, guys. Det kan ikke komme udenom. Så er der bare lige se Chiraka John på, og så er der bare lige noget olie. Min, den er altså også bare frøde. Hænger bare sammen. Du skal også have streamdækket nu. Ja. Er vi enige? Hvor er nede på havnen, og jeg skal være godt, mand. Det skal være fucking god. Yes. Nøj.